sammen. Hvor er jeg glad for at se så mange. Det er bare så dejligt. Og hvor er jeg glad for, at solen skinner i dag, og vi kan få varmet rygstykkerne. Det blæser også lidt, så jeg ved ikke, hvor meget vi kan gå frem og tilbage ude på havnen. Men lad os se. Foreløbig så er der dejligt varmt herinde. Jeg er også rigtig glad for, at der er kommet så mange spændende aktiviteter på benene. Det er jo sådan, at vi har lavet et projekt, der hedder Projekt Liv og Ledsagelse i Løgstør 2015. Og der er i alt 12 aktiviteter, hvoraf det her det er startaktiviteten. Så kommer der 11 aktiviteter mere her hen over sommeren, juni, juli og august. Og vi synes selv, det er nogle spændende aktiviteter, og er meget spændt på, om I også synes det, om I har lyst til at tilmelde jer og deltage. Hvis det er sådan, at I har nogle kommentarer, det er både jer borgere og jer personale, sådan hen over sommeren i forhold til noget, der kan gøres bedre, så giver I lyd fra jer. Det er også